Det var koldt udenfor, men rigtig varmt indenfor i Snekkersten Skotterup Sejlklubs klubhus onsdag den 3. december. Vi har vores klubaften, det er den første onsdag i måneden, og vi starter i oktober, og nu er det blevet december, og vi skal have julehygge med et foredrag om, hvordan man kan komme ud og sejle i Karibien, og lidt tættere på her i Europa, i Kroatien, to forskellige foredrag, hvor vi i pausen serverer et lille glasstykke. Men netop december og tæt på jul, som Lille Finns juletræ indikerer, er eventyrmåned med masser af fortællinger om dit og dat. Men Johan han ligger ud, og efter pausen, så er det så Markus, der går på og fortæller lidt om, hvordan det er det her med at lege skive ud i de store, åbne farvand. Niels Nedvig og Lisa Stolten synes, at det var på tide, at Snekkersten Skotterup Sejlklub fik en mulighed for at sprede fortællingerne til resten af sejlklubben. Og så spurgte vi kammeraterne, er der nogen, der har oplevet noget spændende, og det var der. Carl Johan, som var aftens første fortæller blandt to, var, ligesom mange af aftens fremmøde, rigtig glad for initiativet. Jeg synes, det er en stor fornøjelse, og at vi kan mødes sådan noget også i sejlklubben til en klubaften, med så velbesøgt med forskellige emner, og høre om salat et eller andet sted. Og nu er jeg synes, at for tyngd, og det lagt gør andre i glæde ved at sejle i Karibien, og det tror jeg, at der er nogen, der synes, at det kunne være rigtig spændende. Og der tidligere har der været omkring at sejle Sverige og forskellige emner. Jeg synes, det er dejligt, at sejlklubben spiller, at kan møde hernede på en helt uforpligtende måde. Og folk kommer til at høre beretninger fra sejlklubbens andre medlemmer. I januar der har vi Anders Fisker, der kommer og fortæller, hvordan man bliver verdensmester. Og i februar kommer Lars Krutz og fortæller om, hvordan rigtige drenge går ud og løser opgaver ude på vandet med ildebrænder og sunkne skibe og sådan noget. Og i marts skal vi en tur til Svalbard. Vores udmærkede kommunikationsminister Elisabeth sender mails ud, og der kan man blive orienteret, som regel har vi et opslag i vinduet også. Men første onsdag i hver måned, forløbig de tre næste måneder i år 2015. Carl Johan havde absolut forberedt, hvad han skulle fortælle om. Vores fantastiske tur til de karibiske øer, altså helt op i den nordlige ende af de karibiske øer, op i de gamle danske vestindiske øer, og det der hedder British Virgin Islands, som ligger lige ved siden af. Fantastisk sted, dejlig solskin, varme, gode vindforhold, fantastisk oplevelse. Og oplevelsesrig og informativ fortælling var fuldt op af lige så informative og smukke billeder. Vi var 6 mennesker på en sejlbåd, hvor vi havde 3 kabiner, så man kunne gå ind og lukke døren og være i fred, hvis ikke man var lidt træt af de andre, eller uden at nogen opdagede mig, hvor træt af de andre. Selvom der har været masser af andre arrangementer, er det et nyt koncept at holde klubaftener på faste dage med hygge og fortællinger for sejlklubbens medlemmer. Men ellers er det vel første gang, vi laver det på denne her måde. Det er i hvert fald et nyt koncept. Et velrettet budskab for de mange tilhører var blandt andet, at Carl Johan og hans besætning kunne komme væsentligt billigere afsted, end de andre klubmedlemmer havde regnet med. De fleste mennesker tror, at det at tage ned og sejle i Karibien koster spidsen af de her. Men det gør det altså ikke. Vi skal betale de 6, der tager ned i en sejlbåd på 43 fod, og med fly og bådelejer det hele, koster det os 13.000 kroner per snude for 14 dage sejlads. Vi er væk i 16 dage. Alle har bejdet kolossalt godt op. Jeg tror, vi har været 40 de 2 sidste gange. Det er mange i det her lokale. Det er dejligt. Så nu holder vi så jule efter i aften her, og pause indtil den første onsdag i januar. Og så var der i øvrigt gløgg og æbleskiver.